give. Jamen, velkommen tilbage til noget mere random Minecraft på Gexpen Gaming. Kun med Gex og Benny, og så klunkedyret Hugo, ikke? Rotten, ja. Rotten og hesten. Ja, de kalder mig Rotten. Og foråret. Ja, hvad hedder det? Hvad for en slags... altså, hvis nu du var en fisk, ikke? En fishy? Ja, det var jeg kan godt lide... Godt krop af, altså. Altså, se mig lige engang, har I brug for nogle kister, eller hvad? Jeg skal... Put nogle kister her. Ja, lige der. Pis godt. Pis godt, det der, mand. Sådan der. Altså, har du brug for nogle kister, eller hvad? Lad mig gætte, du har lige brækket dig ud over en kiste, som vi så på et senere tidspunkt, den her let's play, kommer til at skulle stå og tømme igen, fordi... Benny, han er simpelthen for fedt og grim. nu spørger jeg, hvad skal du gætte efter? Det er rimelig random. Get it random. Random. Hvad fanden er det, vi laver her? Vi hygger. Det er den lille trappe, du ser i ringen. Er det for at kunne hoppe nemt herhen, eller hvad? Det er for nemt at kunne komme ud af det her lorte sted. Det er en alternativ vej op til tårnet, ikke? Ja, alternativ, det har du sgu ret i. Det er rimelig alternativ. Altså, fordi... Nej, det er pludselig, det er pludselig grav ind der. Nej, slet ikke. Hallo, I skal jo fucking følge trappen, mand! Du er ikke færdig med det nu, altså. Vi er way ahead of you, altså. Way ahead. Ej, hvor er I mongolærs, altså. Mongolærs. Mangalaku! Jeg siger til dig, at du er mongolærs. Det lyder jo sjovt. Ej! Det er godt, du ikke er syg mere, Benny. Det er det. Jeg hoster bare lidt, altså. Jeg er sgu ikke syg. Altså, jeg vil gerne lige være den sidste til at sige, at jeg tror, jeg er rimelig ved at være rask. Det hjælper altså også noget på the randomness. Altså, jeg er en hest, ikke? Overskud til at være random. Random? Brækkende syg. Altså, jeg har sgu ikke overskud til en ejendom, vel, altså. Altså. Altså, jeg kan måske lige være et skur, ikke? Men et luksusvilla, det kan jeg sgu ikke magt lige nu, altså. Det er en fantastisk måde, altså. Vi overvejede lige sådan en nem måde at komme ud fra sådan en snoet røvtræk. Og du kæft, det er super nemt. Jeg har aldrig set det som her, altså, er det sådan en form på catwalk, eller skal vi have nogle fakler? On the birch walk, on the birch walk. Skal vi have nogle fakler op in this bitch? Jeg skulle ikke endnu, mand. Hvad er det, skal vi gå sådan her? Hvad er det, vi skal have her på hovedet? Bing, bing, look at me. Bing, bing, bing. Det er sådan her, jeg gør modellerne altid, ikke? Så går de sådan op. Du står der nede for enden, du er en fotograf, ikke? Og så gør de sådan her, Yes, pose me! Get naked! Get naked! Money! Åh, jeg vil ikke se. Money! Hvad har du der, Bing? Jamen se, så har jeg lavet sådan en lille trappe heroppe, så vi rigtig kan stå heroppe og stikke af. Nå. Stå heroppe og stikke af. Ej, det sneer nu. Så breder hylden sig kraftigt ind her, gutter. Så spreder hulsen sig godt nok, hva'? Giv mig noget af det i, ja. Nej, okay, så bliver det ikke. Okay. Der er Jake Easy Benz. Så er verden bare gal på os, altså. Giv hvad til dig? Nej, okay, undskyld. Altså, ja. Hvad sker der nu? Fakler! Altså. Fuck, ja, det kan jeg godt. Jeg har fakler her. Jeg går lige ned den her meget nemme måde. Hvad sker der for torden, altså? Ja, virkelig nemt. Jeg er skide godt, Gex. Ja, det er bare, det er så hyggeligt, ikke altså? Nå, Gex, hvorfor var du lavet trappen? Ja, det er jo en nemmere måde at falde ned på, ikke? Det værste er nu med dig, lande det helt hernede. Hey, Birk, kan du ikke lige hente nogle fakler? Ej, hvor er det, det tager sgu for langt. Suicide. Ej, men det er svært, Birk, kan du se, hvor svært? Nej, der er masser af det her bag dig. Der er masser af svær bag dig, ikke? Så er du bare sur. Hvad fanden er der sket, mand? Altså, det startede med, at du faldt ned. Nej, Jeg havde den her trappe her. Den gør mig spedalsk. Den gør mig gal. Gal! Den gør mig gal, ikke? Altså, siger du spandalas, eller hvad? Det sagde jeg sgu ikke noget. Mangalas, hæ? Er der mangalas, hæ? Det er mangalas.
Nej, men, ja. Jeg kommer lige op og smider en masse. Ej, ja, det tror jeg. Det var en mørk og stormfuld snevejr. Gider du godt? Gå væk med dig. Altså, din dumme, grimme skældersvum. Forsvind. Ikke dig. Hvad så? Ud med dig. Ja, det var bedre. Hvor du var i heropsulen med, eller hvad? Jamen, jeg skal lige... sådan. Ja, sådan. Jeg kommer nu. Jeg skal nok. Bing, bing, bing. Spooky. Jeg kan godt lide, at vi har lavet det der kæmpe tårn der, men vi går bare på bjerget og bygger den. I don't give a shit. Det... Så, er der nogen, der skulle have fakler, eller hvad? Hvad er det, der er i den her? Nej, nej, du glemmer det, du skal sige. Det, der sker her, det er sker, altså. Hvem er det? Hvorfor har du en pil i hovedet? Hva? Det har jeg sgu heller ikke. Jeg har den i røven, altså. This is my sauce. Ja, altså, skulle du have de der fakler, eller hvad? Det er sgu ikke mig, din dus. Det er ham, det er dyret længere nede. Det var sgu da dig, der har holdt en kommando, eller hvad? Helt nu, fuck me! Har du lige glemt det her? Det var ham, der faldt ned og døde, fordi han ikke kunne vente, altså. Han døde af spænding. Hvor er du henne? Hvad er Mongol, altså? Han døde af spænding. Sig mig, at du bare kunne stå. Åh, Gexi, dine fjede luder. Hvor fanden er du henne, hva'? Hvad, Gex, hvor fanden er du henne? Har du gravet en ny man cave? Er du generet? Han er ingen steder. Kan du finde ham, Birchie? Sig mig lige engang. Birchie, han er heroppe. Du skal lige finde ham. Sig mig lige. Er du blevet grøn, eller hvad? Hvor er han henne? Altså, du er tampen med den bliver kold, ikke? Altså, du er gerne med at gå ind til istiden nu, kan jeg rigtig så sige. Og det er ikke fordi, det er sådan her. Du skal... ja. Hvor er han henne omkring? Hvor er dyret henne? Ja, det her sted, ja. Sig mig lige her engang. Har du brug for nogle fakler, eller hvad? Take it! Ja, der er fandme ikke nogen, der skal komme og sige, at jeg ikke kan hente nogle fakler, så bare kaste dem lige ind i hovedet på dig, mens du prøver at gemme dig, altså. Du har lavet brug fakler her, kan man se på sådan her revue. Så er der kun én dyb nogle steder, bare lige så jæv ind, når den ikke rammer ned. Én dyb? Ja, så er lige noget træ mellem her, ikke? Ja, det er godt. Bare... mange begge giver en stor... pik. Ja. Pisse pik. Så er der nogen, der siger, at vi har en barnehumor. Benny, hvad fuck er det med noget træ i det, altså? Hvad fuck er det? Jamen, jeg er bare lidt træ, ikke? Hvad har du lavet træ? Bare lidt træ. Det er ikke noget lort, jo. Nu hopper jeg ud over kanten. Kan du gå? Nej. Det der, så bliver jeg ikke skældt. Det er godt lort for. Birk. Jeg har det perfekte til at fylde ud lige her. Hvad? Nej, han bliver galt, han bliver galt, altså. Vi ses aldrig mere. Op du bare lige fælden, altså. Hvor er han? Altså, sig mig, har du fundet et godt spot der? Der er bare langt ned, mand. Her er langt ned, siger du? Prøv at stå derovre. Jeg står her med... altså, mig og Gex står med en spade i hånden, ikke? Prøv at stille dig lige her. Ja, det er. Åh, det her spil, det kender jeg godt. Bare give den gas. Spleef, eller hvad? Ja, bare lukke dem ind. Bare give til mig. Vi skal nok få en bølge af tidspunkt. Bare give til mig. Du skulle ikke fjerne træet, jeg sætter, mand. Hvad fanden er det? Du kommer til at styre det i døden lige om 3 sekunder, altså. No chance, altså. Hvad er vi på vej hen her, altså? Vi skal bare have dig ned i et hul, altså. Nej, det går bare ikke i det der. Hvad spiser noget sne, ikke? Altså, du sne, ikke? Ja, her er vi lige her, yes! Det er skide godt, du er. Ej, jeg falder lige noget træ, ikke? Nu er vi i gang. Der er noget, der brænder her, det går for.
Det er fordi nedenunder, der er de der nether bricks, hvor... Og nether racks der, hvor der... I... Så lighter det bandlys, der har vi. Vi mister det helt bygget. Jeg skal lige hente nogle pandekager. Jamen, det passer også meget godt, for vi skal til at stoppe, ikke? Det er en spisestor, det er døde hest, ikke? Pandekager. Ikke? Altså, jeg hedder Gus. Og jeg er en glad lille dreng på kvadratkage. Altså, kvadratruden er pandekage. Det er min mail, ikke?